Altså, jeg skal til Senegal lige om lidt, så jeg tænkte bare lige at gøre mig klar. Jeg har allerede lidt, concealer på, og nu vil jeg godt have lidt blush på. Jeg bruger egentlig bare den her Cherry Dip. Så ja, der skal jeg bare lige have 2 dip på. Der. Så det skal jeg bare lige have blandet. Det bliver ikke en særlig lang Get Ready With Me. Men det tænker jeg bare lige meget. Så ja, jeg får lige mixet det. Okay, nu vil jeg egentlig bare lige bukke mine vipper. Så ja, det får jeg bare lige gjort. Okay, nu skal jeg have lidt mascara på. Den her fra, jeg ved altså vitterligt ikke, Water Rose mascara. Den farven er 01. Og jeg har egentlig bare fået den gratis, fordi at det er længe større for et smykke og sådan noget, så fik man den gratis med. Men jeg tager vitterligt ikke særlig meget på, fordi det gør jeg egentlig bare ikke. Parfume. Okay, det er det mit outfit. Jeg har sådan nogle joggingbukser på, sådan nogle blå nogle, og så har jeg min Senegal-trøje på. Og så en tasker. Med alle de ting, jeg skal bruge. Som drikke, der skal jeg have min aloe vera drik med. Og så skal jeg have min drikkedrik med vand. Og så skal jeg have lidt pizza med. Okay, så er jeg klar. Nu skal jeg bare lige have min lip balm på, og så sådan. Ja, jeg har købt den i normal. Men det var alt for denne Get Ready With Me. Så husk at like og subscribe. Fordi det går rigtig godt for min kanal her på tiden, og jeg vil virkelig godt have det fortsætter. Så vi ses bare i min næste video. Hej!